Min surdej er død. Det troede jeg i hvert fald, lige indtil min surdej endelig efter 6 daglige fodringer begyndte at vise lidt livstegn. Jeg siger ikke, at jeg var ved at give lidt op, men jeg er ikke verdens mest tålmodige mand. Og hvor stor en fiasko kan man seriøst lige være, hvis man ikke engang kan lykkes med at opfostre en surdej ved at blande vand og mel sammen 1 gang om dagen. Jeg har de sidste 6 dage fodret min surdej hver dag ved at beholde en smule af den gamle surdej og hælde nyt vand og mel i. Mængderne varierer lidt fra dag til dag, men fremover er det bare 25 gram surdej og 50 gram vand og mel hver dag. Min surdej skulle godt nok lige bruge dobbelt så lang tid som Jesus, men på 6. dagen opstod den altså fra de døde og begyndte så småt at vise lidt livstegn. Jeg er begyndt at se en smule bobler, men det er stadig ikke helt der, hvor jeg tror, den er klar til at bage endnu. Planen er altså, at jeg lige skal fortsætte de daglige fodringer lidt endnu, men så skal jeg ellers snart til at tænke lidt over, hvad mit første surdejsprojekt skal være. Jeg tænkte lidt på at starte med nogle boller, da det virker til at være betydeligt mindre komplekst end et helt brød, hvor jeg skal bruge hævekurv og alle mulige vilde foldeteknikker, som jeg overhovedet ikke har overskud at sætte mig ind i endnu. Men selvfølgelig, hvis I har nogle andre forslag, så vil jeg meget gerne høre fra jer.